Jeg er i dag taget ud på Vinkelvej 9, en dejlig gulstensvilla på 148 kvadratmeter, og så er den der også beliggende på en dejlig lukket villavej. Nu står vi her inde i husets nerve. Rigtig gode muligheder for enten at indrette et nyt værelse eller lave et stort køkkenalrum. Hernede der har vi en rigtig fin værelsesafdeling med 3 værelser, og så også et stort badeværelse. Herover er så også mulighed for at oprette et lille kontor eller andet praktisk hertil. Her til huset har vi også en stor, dejlig lukket have, hvor du har et godt træ, der giver lidt læ og hygge, og herudover er der også fin afskærme fra dine naboer. Her til Vinkelvej har vi også en dejlig stor garage, og lige ved siden af har du et stort værksted, hvor der også er mulighed for en god slat opbevaring. Så lyder Vinkelvej 9 for noget som dig, så kan du altid kontakte mig, Frederik Hansen fra LC Danemod på 98 84 42 44.